alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller GTA 5. Som altid må jeg meget gerne efterlade et like, og så svare mig på dagens mærkelige spørgsmål, som er: hvad vil du helst, være spærret inde i biografen, eller være spærret inde i Tivoli? I kan se mit svar nede i kommentarfeltet, og jeg glæder mig til at læse jeres svar. Som altid må jeg meget gerne hjælpe mig med at dele den her serie med jeres venner. Lad os komme videre, fordi jeg tror måske de to sidste afsnit har haft sådan lidt spøjs lyd på nogle af optagelserne. Jeg håber, det er i orden. Jeg håber ikke, at det er... ja, jeg ved ikke, hvad der er galt. Det må have været et eller andet med mit bundkort. Jeg har et eller andet problem med mit bundkort. Jeg tror, jeg skal have et nyt. Og nogle gange så får det gjort nogle mærkelige ting. Det var ikke så voldsomt, men det lød som om, at lyden var komprimeret i spillet. Det lød lidt mærkeligt i hvert fald. Også lige meget. Sådan er det bare nogle gange, når man har med teknik at gøre, og ja, mærkelige setups og så videre. Vi er herude ved Union Depository. Jeg tror, det er... jeg ved faktisk ikke helt. Det er slet ikke her, vi skal være. Vi skal hen til FBI, eller deres FBI wannabes. Vi skal komme ind i den her i stedet for. Det er lige derovre, nemlig, vi skal ind. Det er slet ikke her, vi skal ind. Så jeg starter godt her. Har ikke styr på, hvor jeg skal hen. Nej, hvad hedder det? Vi skal hen til det der FBI, dem der har nogle tjenester, de gerne vil have ud af Michael. De har ham i hans hulehånd, og vi skal sikkert ordne et eller andet lort for dem nu. Ja, FIB hedder det, ikke FBI. Tæt på. FIB. Så nu vil vi se, hvad de vil have os til at gøre den her gang. Okay. Jeg skulle ikke gå... der var ikke cutscene endnu. Der er cutscene lige om lidt. Vi må se, hvad de her douchebags vil have mig til at gøre. Well, isn't this nice? You didn't tell me we were double dating. Sorry, guys. This burning hunk of love is all mine. Brilliant! Steve Haynes, amigo, but you probably knew that already. Sorry, your name tag must have fallen off. Oh, duh! I love it! I gotta remember to write that down. And to shoot you in your head, you annoying dick. Andreas, taking notes? This stuff? Whoa! Pure magic. I should put it on my show. Have you seen my show? You mean how to dress like a salesman on a cheap golf weekend at a third-rate country club? So, well done with our friend, Mr. K. My pleasure. I love helping our government wage war, especially with itself. But you made a mistake. Did I, Cupcake? Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe? The joke stopped now, pal. You will show me and my team some respect. Maybe you could define team for me. Is that just the three of you? Or the greater FIB? Or the entire government? Because I'm tempted to argue that thus far, we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect. Then why don't you start with me, genius? You got it, pal. We have received intel that they're keeping Mr. K at the local agency station. I just dealt with that guy. The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office. We need to get him out of there before he blabs. I did what Agent Norton said. Then I guess you getting involved with a clapped out old agent who's been living off of past glories was your first mistake. You are my boy now, amigo. My career depends on this. And that's very important to me. So seeing as we're all boys now, that makes it important to you. Now run along, kids. See, there you go, Dave. You can't teach an old dog new tricks. Let's go. Kæft, en kæmpe douche ham der. Du er en af ny idiot, som arbejder for det der FIB. Vi kan ikke skyde ham allerede her. Det kan vi ikke. Vi skal følge efter Dave. Ham der gutten, som vi skulle have dræbt ind i det der ligehus. Jeg tror ikke, at... jeg tror ikke, at han overlevede, og vi skal nu dræbe ham. Så vi må se. Federal ain't on the deed, that's so. And we all like our federal government open and transparent. Except when closed and opaque suits you better. Hey, I'm just a puppet. You're the one pulling the strings. Okay, hvad vil han have os til? Jeg tror, vi skal skyde nogen. Jeg tror det er GTA. Vi skal enten køre eller skyde, nice, tror jeg. Nice car. Taxpayers treating you right. Okay. Lad os komme afsted med det samme. Go to the meeting point. I need you to make a couple of calls. Get some people on board. First guy is Franklin Clinton.
Hey, I barely know that. Okay. Kid. He's fixing up my car. Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house. Okay. Okay, han truer os rimelig heftigt. Jeg skal simpelthen have Franken til at hjælpe os. Mike, this ain't the best time. I'm kind of busy. Hey, sorry about that. Listen, you know that thing we talked about before? It's happening. I need you to come to a lot off El Rancho, not far from where we met before. All right, that's cool. I'm in LS anyway. Now. Okay, so Franken skal hjælpe os simpelthen. Oh, you're crazy. I ain't calling him. I thought you might say that. So we had him picked up. That's a dumb move. What? Real fucking dumb. Just worry about the plan, okay? Getting Mr. K out of the IAA station. Clinton is going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings. Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction. And I'm what? The best guy. Er det heist det her? Hvad er det der foregår? We've got good leverage. Great! And you brought Trevor in. We're telling him I'm all cozy with the FIB. You'll need discreet support. We'll maintain. Jeg mener, den her mission er rimelig amok, faktisk. Control? Yeah, good luck controlling. Der sker ting, altså, at de har taget Trevor til fange og Franklin på vej. Discreet he'll be when he sees the guy who killed me and put Brad in jail. Maybe I'll hang back. Yeah, that might be a good idea. Okay, det her det kommer til at gå så meget amok, tror jeg. Lad mig tage og se, hvad der sker. Okay, vi er herinde. Oh, ja. Der kommer til at ske ting og sager her. Hvad så, Trevor? Trevor vil gå mok. Okay, han er ikke fan. No, it's another cagey motherfucker, all right? Not you. Hey, T. Enough with the faux political bullshit. Franklin. Come on, you better take off. Really. Shit, I'm good. I ain't bailed. Whoa. What, am I detecting some sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh? Hey, listen, if you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would eat his own kids. Like I said, Franklin, deranged. Yeah, and best friend. Exactly. That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. All right, guys, listen, this is the shot. I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target. Franklin, you're gonna cover me from across the street. We're gonna make these assholes happy, and we're gonna walk away from this thing clean. Got it? I got you. All right. And we do this, and they help us spring Brad, right? Yeah. We'll talk about Brad later, all right? I gotta change. You better grab a head start. Nice to meet you, homie. Yeah, whatever. Okay, den mission er faktisk rigtig, rigtig, rigtig fed. Ja, bite me. Let's go! Alright, let's do this thing. Okay. Skal vi starte med at flyve? Det går til sådan noget. Nå, fedt. Her lærer vi at flyve. Jeg tror, det var meningen, at vi skulle klare den her mission før, den jeg lavede tidligere. Hvor jeg samlede sammen til Trevor's heist. Grineren. Okay, den er den også væsentligt nemmere at flyve. Som om det lagger nu, hvad det er, der foregår med mit bundkort. Jeg tror måske, det er bundkortet, der er ved at dumme sig. What about your ties to me? To Brad? Those ties are why you got roped in on this FIB instigated suicide pact. For as long as it keeps me amused, I am. I ain't exactly sure it's gonna be amusing. Skal vi se, om vi skal sådan skifte mellem figurer her og snipe og alt muligt. Det er mega, mega fedt, det her. Okay, jeg skal herop med Michael, og så skal Trevor vist nok flyve. Okay, hvordan er det nu? Skal jeg bare lande her, eller skal jeg have ham af? You fuck around while I'm out there. I'll climb back up this rope and strangle you with it. Yeah. Okay, vi skal rappelle ned. Hvor langt er det, vi skal ned? Okay, det er der, eller hvad? Hvor langt skal vi ned herinde?
Okay, det er ham der, vi skal redde. You think we can't do that? We can. It's in our guidelines. I don't know what you're talking about. I installed cinema equipment, not surveillance. Grab his other arm. No. You think you're impenetrable? No. Okay, hvor lang tid skal han have test? Det kan godt være, at vi bare skal hoppe ind. Okay. Whoa. Get me the station chief. Okay, ja. I'm not finished with Mr. K. Skal vi skifte til Franklin? Okay. No. We got a window T. Pull us out. They're tracking the asset. I'm slipping. Shots coming from across the street. Ah, shit. Hey, we need to be clear of this building. Hey, Dooley. I'm not leaving here till you shoot those guys. So get moving on it. You're gonna get us killed, you know that? Okay, vi skal simpelthen skyde dem alle sammen. Kan vi vide, om Frank selv kan finde ud af at hjælpe os herfra? That's it. Get us out of here. You got a bogey okay. Coming at you, Franklin. I thought I had the easy gun. Okay, må jeg ikke godt zoom ind, eller hvad? Okay, det forstår jeg ikke noget af, det der. Okay, det er lidt voldsomt, når jeg ikke... Jeg håber, jeg ikke dør. Det kan man godt mærke, det ikke er en... Må jeg ikke godt få lov til at zoome ind? Hvad fanden foregår der? Okay, det er voldsomt, det her. Man kan virkelig godt mærke din controller der. Det her, det er så meget nemmere på en PC. Er du gal, mand? Men så må jeg bare skyde, åbenbart. Der er ikke noget med at reload her. Kan du ryge ned med dig, dumme helikopter? Jeg tror, jeg fik den. Ja, wow. Er der flere tilbage? They said they were government. I do home theater. I'm not a... I don't care who you are. Then why are you doing this to me? Hey, hold tight. I got some friends with the Bureau. They'll explain everything. You saved me. Thank you. Okay, han forstår slet ikke, hvor mange problemer han er i, ham der. The FIB. They will make everything okay. I'm sure. Don't worry. They'll look after you. The things those people did to me. I'm an American citizen. Yeah, well, that don't seem to matter too much. Okay, det er en ret vild mission, det der. Det er ærgerligt, jeg kunne bare ikke ramme noget som Franklin overhovedet. Sådan slet ikke. Nå, skulle jeg lige have landet med den her. Okay, kan jeg lande den her? Ja, det tror jeg. Der er et eller andet med performancen lige nu. Jeg ved ikke, hvad det er. Der sker ting og sager hele tiden. Get back in the chopper. Har jeg ikke landet det rigtigt? Okay, seriøst? Ja, okay. Where are we? You go easy on it. Thank you. Oh my, you saved me. Hey. No. Hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break. I will get out of this shit. In bed with the Bureau.
And a new running buddy. Yeah, he's more of a protege. Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time? Yeah, to never grow up. That seems like a good kid. Huh? Michael, look at this, huh? New city, new set of problems, but the idiots, they stay the same. Yep, I guess. All right, Trevor, I'll see you later. Oh, you better believe it, buddy. Okay, så vi fik fat i den her dude, som FIB ville have fat i. Fantastisk. Så det er en ret vild mission, det der. Den kan jeg rigtig godt lide. Jeg ved ikke, hvad der er med mit setup i dag. Enten så lyden, eller så lagger det lidt. Jeg skal lige have undersøgt, hvad det er for noget. Imellem missionerne her. Nå. Jeg ved, om det er ved at være det der heist, som jeg var ved at fikse med hvad hedder det, med Trevor. Og vi har også en mission nu med Franklin. Jeg kunne få lov til at skifte. Ja, lige præcis. Så vi skifter lige til Franklin og se, hvad han laver. Om han er ved at ryge noget fedt, eller hvad delen han er gang i. Jeg var grineren, hvis han kommer ud af sådan en eller anden smoke shop nu. Det kunne det godt være. Hvad er det her? Holla me all peace. Oh my god, er det? Long tacos? Nå, okay, han er bare ved at spise tacos, eller hvad? Grineren. Okay, det var slet ikke så slemt, som jeg troede, det var. Og Lester har også en mission til ham her. Grineren. Se her, det her. Det er altså ikke spillet. Der er et eller andet med min optager, der får den til at køre lidt mærkeligt. Så det er lidt skidt, det her. Det er jeg altså ked af. Jeg må lige mellem det her afsnit næste lige finde ud af, hvad der helt er galt med det hele. For det er godt nok depri. I don't know what Trevor. Okay, kan vi vide? Okay. Trevor vil også have mig til at gøre et eller andet. Grineren. Alle vil have ham til at gøre noget nu. Skrid for delen. Vi kører lige ned og ser til... klar den med F på først. Nede hos Franklin. Det kan være, at vi skal sige hej til Lamar igen. Det vil være en tid siden, vi har sagt hej til ham nemlig. Hvad sker der her? Okay, men jeg tror altså, jeg skal have styr på alt det her. Jeg ved lidt hvad. Why is half my house? Now I'm gonna call the police. For what? Disloyalty, boy. Disloyalty? What is you talking about? Don't act like you don't know what it is, homeboyo. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings. Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior? Your mama would turn over in her grave, boy. Mm-hmm. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that? Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you had a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And aunt, my mother's old dried up ass sister. Shut the fuck up. Yeah, shut the fuck up. Here, darling. Why don't you go get yourself something nice, okay? Thank you. Is it $7? I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right? You men are all the same. Man, what the fuck you doing here? Here with the boy. The boys. What? I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party. Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up. My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing. Man, I said I'm tired, dawg. What fucking thing? I love things. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? What thing? I'm talking about the little stress thing, man. Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on. Okay, lad os forklare den her mission, og så fikser jeg det der bag mellem de her to afsnit. Der er åbenbart en eller anden fed mission. Lige se, hvad fanden der kommer til at foregå her. Grove Street. Grove Street. Oh, jeg ved godt, hvad det er for en mission. Grineren, Grove Street er der, hvor jeg er ret sikker på, at det er dem fra San Andreas, spillet San Andreas, som er på Grove Street, eller er fra Grove Street. Behave yourself, man. Lamar, what's happening? What you in stress set up?
Jeg tror, der kommer til at gå totalt bandekrig i den nu. Jeg skal virkelig købe nogle nye våben. Jeg skal købe nogle suppressors til alle dem her. Ja, det er det. Ja, det, jeg tror, det går totalt amok, synes jeg kan huske det her. Hey, what's up, homies? This fool's janky. Okay. Courier service. Package to collect. You got the grip? Present and accounted for. You like that, huh? Sample? Now we talking. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now, you heard what your boy said. You're leaving. Hey, give me the back! Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here. You can't fucking hustle a hustler! Oh my god. Oh my god. Okay, så vi blev lige snydt. Det var meningen, vi skulle købe en hel masse dope. Og det gik rimelig meget nok. Okay, lad os se at komme væk herfra. I det mindste var det ikke Lamar, der fik... Jo, det er stadig teknisk set Lamar, der fik os ud i problemer. Fordi det var ham, der havde den her plan om, vi skulle ned og købe det her. Men det er det ikke dem... Er det, altså, er det ikke det samme område fra San Andreas, men de har ikke det der grønne tøj på, så jeg tror ikke, det er dem. Du må lige hjælpe mig nede i kommentarfeltet, om det er her. Ej, sådan lidt mange gangs. Wow, okay. Det er vildt, det der snap to aim noget. Hvorfor har han en... okay, den skal du ikke have i dag. Det er en AK-47. Var der nogen... Der var ikke nogen af de andre, der blev der. Kan jeg vide, om de kan dø? Okay, skal vi lige se det på første persons vinkel her. Get down, boy! Okay, der er stadig dudes hernede. Det går være fedt, hvis man sådan... Det bliver sådan hurtigt sådan forvirrende, når man ser det på første person i det her spil. Oh my god. Det er sådan næsten snyd, man kan sådan snap til folk. Men på den anden side, så er det sådan rimelig nødvendigt, når det ikke kører sådan. Og det er sådan lidt svært at aim i forvejen. Oh, dude. Kan der politi efter os nu? Ja, det er der sgu. Okay, hvad laver politiet her? Hvordan fanden kommer væk fra dem? Okay, Lamar, han har styr på, hvor vi skal hen. Okay, ja, så skal vi væk fra tre politi igen, og jeg hader flygt på politiet. Ja, hvad, skal vi tage båden, eller hvad? Ja, vi skal tage... Okay, det er vredt, hvad sker det her? Tag den blå. What the fuck are you doing? What? Jeg kan vide, hvad de var ved at filme. Det så lidt mærkeligt ud. Oh my god, der er stadig folk efter os.
Okay, slap af. Jeg tror bare, vi skal se at komme væk herfra hurtigst muligt. Wow, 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 wow. Og helikopter. We will run it for questioning. Har vi ikke set os skyde af den nu? Okay, skal jeg følge efter Lamar, eller hvad? Åh, oh, okay, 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 okay. Race these, what? Nu snakker de om, den gør C-shock på basis. Okay. We ain't gonna lose the cops on these things. Yeah, man. Shit, we need to get the lane. Okay, okay, vi skal ind på land alligevel. Okay, okay, dudes. Altså, jeg troede lige, de var på vej ind på land der. Kører ind på vand? Land? Det gør han, han kører mega meget ind på land, ham der. Where we going, dude? Crazy man, we moving. Come on. Kid, follow me, all right? I'll get us out of this. Kan jeg skyde den ned med en god gammeldags? Okay, den flygter, eller hvad? Hvor fanden er Lamar henne? Nå, okay, jeg er døde. Jeg tænkte nok, jeg blev totalt forvirret der, fordi jeg havde skiftet til det forkerte våben. Se om vi kan tage den den her gang. Kid, follow me, all right? I'll get us out of this. Det kan også være, at vi ikke skal løbe op her. Altså, vi skal op et andet sted. Ja, det virker bare fuldstændig sindssygt, der er så mange. Hvorfor er der en bag ved mig? Okay, hvor meget hjælp får jeg overhovedet fra Lamar? Er han overhovedet med? Ej, du skal ikke sigte derovre. Du skal sigte derovre på de her to. Sådan. Kom så, kom så, Lamar. Kom nu, Lamar. Kom nu, Lamar. Kæmpe idiot. Wow. De skød min dæk, tror jeg. Seemed pretty funny to me. When you got your awesome ghetto experience, homie. This is not good. This is really not good. Hvorfor skulle de også lige få det der skide dæk? Jeg må se, om jeg kan få gjort et eller andet. Få skiftet bil eller sådan noget. De kører over. Lad os køre over her. Wow, okay. I feel I've strayed somewhat off the tourist trail. Oh my god. Seeing as I've prevented you from getting ripped off. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Seeing as I've prevented you from getting ripped off, I'll take my cut of the investment. Hvad fanden sker der her? Okay, jeg tror vi skal ud herfra. Ellers så brænder den sikkert. Syge er, vi er ved at flygte fra politiet, faktisk. Okay. Nej, nu fandt de os igen. Ah. Det kan faktisk godt være, at vi kan løbe fra dem, hvis vi løber her. Bare der ikke kommer en helikopter. Kom så, Lamar. Gamle kogehoved. Kom så. Nej, de når ind. De finder os igen. Kan vi nakke en bil hernede? Vi vil gerne have en bil, der ikke mister, der ikke, hvad hedder det, mangler hjulene, der havde noget sagt. Er det en eller anden sheriff? Åh, hvorfor døde han ikke der? Det er sådan en sheriffbil.
Det er ikke det normale politi, det her. Kom så, Lamar. Du, han er seriøst. Hvad er det, han laver? Han står sådan og tripper. Kom nu! Jesus Christ. Ikke skyd. Ikke skyd. De der skide hjul. Please. Ja, tak. Ikke nogen hjul. Listen up, gangbanging for you, fool. You got your feel? But I got so much to learn from you crazy street cats. You the new kind of hook, motherfucker. Okay, den her mission har også bare taget i en krig, mand. Ikke mere snask, vi vil bare gerne væk her. Tid den kan. Wow! Man, I ain't doing no beer for the ball of bitches. Oh my god. Chill. Okay, hvor fanden kan vi komme hen og gemme os? Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne komme væk her. Tak, stille og roligt. Gemme os et eller andet sted. Okay, okay, stop med den der slingeren. Sag mig ikke særlig offroad, den her. Let's move, homie. Okay, jeg er styr på, jeg har styr på det, Mr. Lamar. Jeg prøver virkelig at komme væk her. Det hjælper måske heller ikke, at han skyder hele tiden. Han er sådan skudt lige siden vi er... Åh, der er politi her også. Væk med dig, væk med dig. I hate this. Wow, okay. Det er heller ikke lige at holde lav profil, lige at vælge at køre en eller anden dyt over. Det er også bare, hvordan kommer jeg væk fra vejen her, altså. Der er to politibiler. De når at finde os, de når at se os. Fuck os. Det kan være, at vi kan komme ind her og så gemme os, faktisk. Hernede har vi klaret missionen før. Nej, hvad? Nå, okay, det gælder som vagter. Prøv lige at gemme os herinde. Holder X nede, så vi gemmer os. Lamar, han er bare fuldstændig ligeglad. Han chiller bare. Tænker, okay, jeg behøver ikke gemme mig bag rattet overhovedet. Der er politiet på vej hernede. Please, lad være med at opdage mig. Ikke opdage mig. Please do not. Oh my god, de er der næsten. Please, lad være med at opdage mig. Stop. Ikke opdage mig. Ikke opdage mig. De kører lige forbi. Bremser han for at køre tilbage? Okay, vi klarer det. Oh my god. Vi har også lige en lille sheriff-politibil. Lækkert. En sheriff's counties something. Why aren't you like head to foot in green with the ball is like head to foot in purple? Man, that's old school, man. We don't do that shit no more. Oh yeah? So how you know what side someone's on? Man, you just know. The ballers might wear a purple hat, or like a shirt with some purple in it, or maybe like a hat with a B on it for the baller shit. Well, you know how we get down the family. We rock the fuse hats with the F's on it. You know what I'm saying? Det kan godt være, det er dem her, der er de grønne dudes. Okay. Derfor er Franklin også grøn, måske. Everybody already know who everybody is. It's just the law to say certain gang insignias make you part of some vast criminal conspiracy or some shit. They just want to hit you with that RICO charge. So, am I like families now? Nah, homie. You just a weird crazy dude. Oh, hey. You're just a weird crazy dude. Okay, så vi er på vej tilbage til Lamar. De snakker lige om, hvordan fanden at man kender forskel på hinanden i de der banderelaterede miljøer i dag, når folk ikke går rundt i farvede tøj og sådan noget. Steneren samtale. Skulle jeg have været nede der? Nej, han skulle ikke. Oh my god, den tog godt nok lang tid at klare den der mission. Der var action fra start til slut der. Kan jeg komme ned her? Det er meningen, jeg skal ned her. Det er ikke sikkert, det er meningen, jeg skulle have været nede der.
overhovedet, faktisk. Where do I need to get off this road, man? Please. Okay, kan vi springe over et eller andet for at komme hen? Det virker som om, vi tager en kæmpe omvej lige nu. Kan jeg køre op der? Der er et eller andet galt. Et eller andet galt med det her optagerkort. Prøv lige igen her. Kan vi komme af her? Oh yes. Oh my god. Undskyld. Not on purpose. Okay. Voldeligt. Voldeligt, voldeligt, voldeligt. Okay, vi er... Vi skal bare lige over her, og så ind. Forhåbentlig. Byen, okay. Se her, den kan slet ikke følge mindre, når der sker for meget. Jeg skal lige have tjekket mit udstyr ud helt. Der er et eller andet helt galt i hvert fald. Til med, i det mindste er lyden ordentligt. Det er næsten vigtigt. Nå. Så klarede vi den mission. Så er der en tilbage med Franklin. Så er der sikkert heist. Er der nogen video her? Nej, jeg skulle lige sige, er der ikke en video? Er der en eller anden? Det var der ikke. Der var ikke nogen mellemsekvenser. Okay, det er fedt, man starter som Franklin, men man ender som Trevor. Tusind tak, fordi I har set med, drenge og piger. Jeg er ked af, at der er lidt tekniske problemer med, om jeg har fikset dem til næste gang, jeg optager. Det var lidt noget mærkeligt noget, det her. Svar mig på, vil du helst være spadet ind i biografen, eller være spadet ind i Tivoli? I kan se mit svar nede i kommentarfeltet. Eller i hvert fald, når jeg har skrevet det. Som altid må du gerne efterlade like og dele den her serie med jeres venner. Vi ses i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.